Den var meget affødt af den titel, som udstillingen får på grænsen, og handler meget om at passere nogle grænser, gå fra det ene rum til det næste rum. Så det har vi i scenografien bygget op ved at lave store ovale rum, som griber ind i hinanden. Så konceptet er, at man som et totalteater i princippet, man går fra rum til rum og kan hele tiden se ind i det næste rum, så det bliver nogle samtidige scener. Så på den måde har vi arbejdet meget med at indtage hele rummet, med også forlade det meget firkantede rum og netop lavet meget organisk form. Det har også været meget bevidst valg for at få elimineret rummet som sådan. Så man kan sige, at tidsplanen har været en stor udfordring, fordi det er jo et parallelt løb mellem designer og Dunkers Kulturhus med alle 40-målene. Og det at få alle 40-mål på plads i den samlede scenografi er helt klart en af de største udfordringer, fordi det tager tid at fortælle de rigtige historier, forvalte de rigtige ting til at fortælle de historier med. Vi er meget, meget tæt på at have alle 40-mål på plads, og det lige nu handler det om at få scenografien til at matche placeringen af alle 40-mål nu. Men det er tæt på. I løbet af de næste 4-5 dage, så er vi der. Vi håber meget, at besøgerne bliver opslugt af scenografien og oplever den her gående fra det ene rum til det næste rum som en stor dramatisk kurve, som at træde ind i en film i princippet. Vi har et ret stærkt anslag, som på mange måder bliver filmisk, og vi arbejder bevidst med en spændingskurve igennem hele udstillingen. Der er et klimaks, der er et point of no return, og der er en udtoning osv., så man hugger sig på den her filmiske oplevelse. Det håber jeg. Jamen, det ser sådan ud, at jeg er jo koblet på projektet sammen med en masse andre på tegnestuen. Jeg er bare en del af hele processen, så løbende vil der blive koblet nye folk på projektet. Der kommer for eksempel en grafiker, og der kommer en lydmand og en lysdesigner på. Så lige nu der er det mig og Arne, der kører projektet, men langt hen ad vejen kommer der flere mennesker på. Jeg er mest glad for det her, at vi kan lukke af i udstillingen, og man kan se igennem selve transparentheden i udstillingen, at vi kan lukke op og lukke i alt efter, hvilken historie vi har lyst til at fortælle. Og at man aldrig ved, hvad der sker rundt om hjørnet i næste rum. Så er jeg meget glad for kontrasten i udstillingen, at nogle rum sker der utrolig meget åbnet op, og andre rum er det meget koncentreret. Når man kigger på rummet nu, er det meget kantet og meget råt rum, vi står i. Og jeg glæder mig til at få den her udstilling op at stå og få det mere bløde formsprog ind i det her rum, som det behøver, helt sikkert.